Lige snart I har afsluttet, så er det nede på den blå streg der. Det kan I godt se, ikke også? Ja. Godt. Kør! Formålet med øvelsen er, at deltagerne oplever spænding ved at konkurrere og lære at håndtere nederlag og sejre. Hvert hold har en bold per spiller og står bag et hegn af kegler. Der kan I godt gå lidt ud til siderne. Det er derude, der kommer ud. Ja, så er det afgjort. Eller så du også din trøje. Øvelsen kan også laves, hvor man må spille sammen og vælge de andres kegler. Ja, hvem smider ud? Hvem smider ud? Det er ikke, smider ud, det er den, der skal. Efter keglen er væltet, går den enten ud af spillet, eller placeres ved siden af sine egne kegler.